Halløjsa, så er Malte på besøg ved mormor igen. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi teste jordbær, moreller og ost. Hvad vil du gerne starte med, Malte? Ost. Du er sej, Malte. Det er fordi, du er vild med ost, ikke? Nej. Malte, min dyre ost. Den smager af bag. Hvad er det næste, så du vil smage? 1 ud af 10. Hvad vil du smage? Og nu skal du smage osten. Det er godt. Ja. Og nu skal vi starte med jordbær. Og så skal du sige fra 1 til 10. Okay, det er on. Det her, det var 10. Og det var 1 for mig. Og jordbær. Okay. 10. Skal jeg så have et jordbær nu? Ja. Okay. Du skal ikke tage blomsten. Det højeste er 10. Okay. Så er 10. Og i alt var det 20. Ja. Og før var det 11 i alt. Og nu skal vi have moreller. Fynske moreller. Købt i Vejle. 10 ud af 10. Okay, sejt. Den største og den bedste. Lige nu 9. Og så 19 i alt. Husk at like og subscribe, hvis I vil se flere taste testes og alle mulige andre videoer.